Hej alle sammen, velkommen til den her video. Den første video faktisk her på kanalen. Og der kommer til at være mega meget gaming her på kanalen. Og vi er i gang med at spille lidt op lige nu. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det, jeg har Victor med på min telefon, så lyden den er ikke sådan særlig god. Kan du sige hej? Ja. Ja. Og vi skal se, hvor langt vi kan nå. Jeg tror ikke, vi kan nå stage 130 på det lille 14 kvarters tid, jeg magter at spille. Magter. Og vi skal lige se, hvordan det går. Men ja. Og hvis I gerne vil se mere af det her, så like lige videoen. Og husk at subscribe til kanalen. For det gør mig sindssygt glad. Wow, det er egentlig nemt. Det er sådan lidt kedeligt, når det er så nemt faktisk. Skal vi lige tage springet? Ja, det gjorde vi. Og hvis ikke jeg dør en eneste gang, så skal I like videoen og abonnere. Ingen? Ja. Jeg har lavet det før, jeg blev bare spærret fra hele lortet. Det er sådan lidt træls. Ja, så jeg ved sådan lidt, hvad han laver. Victor så faktisk mine videoer. Gør du ikke? Jeg er ret sikker på, at du sagde til mig. Jo. Og jeg har også, min fætter Oliver så det også, og har nogle venner, der også gør det. Nogle på min egen alder så faktisk også mine videoer fra skolen. Jeg er egentlig den, der ser det mest. Hjalte? Nej, mig. Det ved jeg faktisk. Jeg tror faktisk lidt, det er min fætter Oliver. Han siger, han ser hver eneste video flere gange. Og Jeg ser det der. lige når du keder dig. Men ja. Det så bliver spændende. Jeg nåede op på 25 abonnenter. Så jeg håber, jeg kan nå op på højere. Jeg har brugt 7 måneder på den anden kanal. Måske 8. Faktisk lidt sindssygt. Og den blev vildt god, Tristan. Hvad? Og den blev vildt god. Min kanal? Ja. Så tak. Det er sådan et smart trick, man lige kan gøre. Hvis den står helt stille sådan her, og ikke går igennem der, så betyder det, at man kan gå over den. Sådan en mega smart trick, man lige kan. Nej! Ej! Det talte ikke. Jeg døde ikke på grund af, at jeg lavede en fejl. Jeg døde på grund af, at jeg kom til at røre ved den forkerte. Men jeg vidste jo godt, hvilken jeg skulle over, så det talte ikke. Det talte ikke. Hvad er der svært i det her? Det er jo easy. Jeg er jo død i en jeg er død engang. Okay, nu må I ikke... I må gerne abonnere, hvis I vil. Men nu I skal stadigvæk like. I skal ikke abonnere, men I skal stadigvæk like. Og når vi rammer 50 abonnenter, der er det lang tid til endnu. Det ved jeg godt. Så har jeg fundet ud af, at jeg kan livestream på det tidspunkt. Og Victor. Det ved at jeg havde jo en rekord på min gamle kanal. Det er fordi jeg lavede en rekord i slope, der hed 103 yer. Nu har jeg jo ikke bevis på, at den findes rekorden. Den rekord er så længere. Det er faktisk lidt træls. Nå, så må vi bare se, om vi slår den på den her kanal på et tidspunkt. Ikke? En af mine venner, der hedder Mathias, som har bare slået den. Så han er på 105. Så den håber jeg snart, jeg kan slå. Spiller egentlig slope i skoletiden. For det er sjovt at se, om der faktisk er folk, der gør det. Det ved jeg, der er folk, der gør. Jeg gjorde det engang, men så blev jeg opdaget, så nu tør jeg sgu ikke gøre det mere. Så ja. Pis! Egentlig bare mig, der er doven. Kan jeg lide min saltkringle, jeg har på ryggen? Og my Roblox head. Og min skelet med blåt hår. Jeg kan jo bare løbe herude, det er jo fordi det er svært. Og hvis jeg skal prøve at klare en lidt svær op end det her. Jeg kan ikke. Altså, jeg kommer ikke til at kunne klare den, det tror jeg ikke på. Der er jo 130 stages, og jeg har 14-15 minutter. Og regner jeg hvad med jeg har. Jeg tror ikke, man kan, men hvis man kan, så kan man høre min lillebror i baggrunden, han råber lidt. Så lidt dumt. Hvad fanden laver jeg også? Hold kæft, det var kraftedeme noget af det mest åndssvage, jeg nogensinde har lavet. Og det siger jeg ikke så lidt. Vel, Victor?
Hvad? Det siger ikke så lidt, når det er det dummeste, jeg nogensinde har lavet. Det siger ikke så lidt. Nej, nok du så til mere. Hvad? Ikke noget. Hvis I hørte, hvad han sagde, så skriv det ned i kommentarfeltet, for det gjorde jeg virkelig ikke. Hey, det gør jeg bare ikke. Jo, gør det. Nej, tak. Min kanal, mine regler. Seriøst? Ja, jeg er mega sej, jeg ved det. Jeg er faktisk så sej, jeg har en min nummer 2 YouTube-kanal. Nej, lige for at være ærlig. Hvad? Det var ironi. Det kaldes ironi. Det Nej! kaldes ironi. Det kaldes Jeg kunne ikke lade ironi. være med. Det kunne være mega antiklimatisk, hvis man så ikke engang kan høre dig på optagelsen. Ikke, Victor? Jo. Det tror jeg godt, man kan. Jeg ved det ikke. Jeg har spillet i den 6 minutter indtil videre, og jeg er på stage 46. Måske kan man nå det. Kassa. Victor? Jeg løber på sådan nogle trapper der, hvor de forsvinder, og så var jeg lige bag en, men jeg overhældte hende så. Easy. Jeg havde den speedcoil, der skulle jeg lige drille. Yeeha! Er det kun mig, der ikke fatter, hvad han siger lige nu? Men jeg er også hjernedød. Jeg håber ikke, folk kan kigge, hvor gammel jeg er på min YouTube-kanal. Det håber jeg faktisk ikke rigtig, man kan. Ja, du var flot, Tristan. Ej, hvor du god job i, Tristan. Nej, overhovedet ikke. Måske kan vi nå det. Tror jeg ikke, vi kan. Og hvis vi ikke kan, så gennemfører vi den bare i en anden video. Sådan, hvis ikke vi gennemfører den nu, så laver jeg endnu en video, hvor jeg gennemfører den. Og skriv lige ned i kommentaren, hvilken obby, som om I kan lide eller ikke lide obby, hedder det. Det er det hedder. For fedt at vide, om folk, altså hvis er man ligesom mig, der godt kan lide, eller er man ligesom Victor, som ikke kan fordrage obbyer. Victor, han kan virkelig ikke lide at spille obbyer. Jeg ved ikke, om det er, fordi han er... det er faktisk lidt irriterende, hvordan fanden er den så? Jeg ved ikke, om det er, fordi han er dårlig til det, eller... Det er så mig... Jeg er god til det, jeg kan bare ikke lide det. Det er bare kedeligt, for du får... Er det fordi, du er for god, så er det blevet kedeligt? Overhovedet ikke. Hvad er det sjovt? Hallo? Ej, hvad? Fuck, det var åndssvagt. Ej, det var åndssvagt. Men okay. Mit hoved trillede lige ind på det næste checkpoint, så det var der, jeg spawnede. Kasta, let's go we. På stage stress. La. Det kunne være Bored Daily, jeg klarer det. Bored Daily der. Dele der. Hej. Det var soft. Hej. Nej. Du gør chingo, du gør gæt. Jeg håber, at denne kanal kan få flere abonnenter end den gamle. Fordi at nu, altså en stor del af alle mine abonnenter er min familie. Faktisk, og venner og familie. Så. Jeg skal lige høre min fætter Olivers reaktion på, at min kanal den ikke er der mere. Fordi jeg ved, at han elskede at se min video. Det kan man bare så glad at tænke på. Jeg kan da på det den her. What?
What? Jeg juger torte paketter. Du gør jingo, du paketter. Vi har 4 minutter, venner. 4 minutter, venner. Jeg er på 70 lige om lidt, så hvis jeg er sindssygt heldig, kan jeg godt nå op på 100. Et pro-tip går altid lige i udkanten, sådan, så der ikke er særlig meget at skulle hoppe på. Stats 70. Fuck, William han råber ind, det er helt åndssvagt. I kan nok ikke høre det, men jeg kan høre, at William han råber helt helvedes det. Undskyld mig. Det er ikke altid det. Hvad? Det er ikke altid det. Råber? Ja. Jo, men der er nogle gange, hvor han lige råber lidt mere end andre. Undskyld mig. William, vær lige stille! Prøv lige, dæmp dig! Dæmp dig! Ja, han dæmper sig ikke. William, han er hjernedød. Det må jeg ikke sige, som nogen har sagt. Glem det! Jeg laver en glemmelsesbesværgelse fra Harry Potter. Har var der de glemt? Virkede det? Skriv ned i kommentaren. Ej, lige meget. Det var en jog. Så er den mega nem og korte, eller er den endnu nemmere grå og lang? Undskyld mig. Der er jo ikke noget svært i den her. Det er folk, de har været mega dovne, og ikke ved, hvordan man laver en svær op i, så de har bare lavet den nem. Se. Men man behøver ikke engang bevæge, man kan bare trykke W. Og så, her kan jeg også bare holde W inde. Det er virkelig beskævt. Og sygt i første, altså den her, det var det. Hvorfor har de ikke lavet den her fejl om? Så jeg ved med, så er det den her. At det ikke er den her. Var det? Så jeg ved med det, så er den her også. Det var bare en lang linje, Victor, sådan. Det er dem der, hvor man kan enten falde igennem, eller kan gå på jo. Det var bare en lang linje, det var helt åndssvagt. Hvad? Er din video ikke stoppet? Nej. Jeg skal lige se, om jeg kan nå på 90 her. Kan så godt der... Hvad fanden? Hvordan dør man? Skulle du have en svært? Kan så... Nej, jeg skal ikke fejle nu. Her vil jeg fejler ikke her. Fail not. Den her, lige den her sidste bane. Ja. Ja! Og det var så alt for den her video. Hvis I kunne lide den her, så smid et kæmpe like. Og skriv ned i kommentaren. Skriv ja ned i kommentaren, hvis jeg skal lave resten. Det gør jeg garanteret, uanset hvad. Men ellers, så smid den her video et kæmpe like. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.